Yes. Det der, det var den allerførste ting, jeg havde planer om, jeg lige skulle have klaret, når jeg mødte på arbejde her i det nye år. Og nu er det gjort. Jeg er meldt til donorregisteret. Og i min verden er det altså en lidt mærkelig ting, at man ikke som udgangspunkt, når man er borger i det her land, automatisk er meldt til donorregisteret, men at man skal gå ind aktivt og vælge, at man godt vil være donor. Det undrer mig egentlig lidt. Og navnet kan man sige, at det her det tog mig, hvad, 4 minutter eller sådan noget, at melde mig til. Så det var nemt nok, det var bare at gå ind og, ja, logge ind med nem ID, og ja, så var det bare lige at klikke nogle ting til, og så sige til mig, bum, og så var det det. Det var i hvert fald så nemt, at jeg var lige lidt i tvivl om, jeg nu også havde gjort det rigtigt. Men det undrer mig lidt det der med, at vi ikke bare kan være automatisk tilmeldt, og det til gengæld så kan være et aktivt fravalg, at man så kan logge ind og sige, nej, jeg vil ikke have, at jeg fungerer som donor, hvis jeg dør, at nogle af mine organer eller lignende kan bruges til noget andet. Jeg synes, det er helt klart, at man skal have lov til at kunne bestemme over sin egen krop og delene deri. Men derfor synes jeg godt, at man kunne have lavet det der donorregister-halløjs på den måde, at man simpelthen, når man er blevet født, så er man registreret i donorregisteret. Forældrene skal aktivt så gå ind, inden man fylder 18, og fravælge, hvis de ikke synes, at ens barn skal have lov til at skal være donor. Og igen, når man så er fyldt 18, så bliver det nærmest nulstillet, så man igen automatisk er donor, og så må man selv, som myndig person lige pludselig, logge ind og fravælge det igen. Det synes jeg skulle godt måtte gøre, fordi så var der nogle flere mennesker, der er donor. Jeg kan ikke være bloddonor, på grund af alt det medicin og crap, jeg har været på igennem tiden. Min kone er til gengæld bloddonor, og jeg ved heller ikke om, de kan bruge nogle af de reservedele, der er i min krop, den dag jeg skulle gå bort. Netop fordi jeg har været på alle de forskellige typer medicin og sådan noget. Men hvis de kan bruge noget af det, så er det jo op til dem at plukke det og netop vurdere, om de kan bruge det eller ej. Så. Men det var den første ting, jeg lige skulle have fikset. Og så noget andet, jeg skal i gang med. Receptionen herude, den er jo efterhånden virkelig begyndt at tage form. Og som du nok har set nogle af de tidligere afsnit, så har vi jo fået lavet den her fine murstensvæg. Det vil have været tidtiden efterhånden. Jeg har fået sat logo op på væggen. Hvad du ikke kan se, det er, at her er der kommet ny belysning op. Det er bare ikke blevet sluttet til nu, men lamperne sidder der. Og Stephanie har været i gang med at sætte folie på vores to toiletdøre, så de har fået lidt mere mediumafsluk. Du kan lige prøve at se mere. Stephanie, hun har simpelthen rappet hele døren i mat sort folie. Og så har hun skåret et piktogram ud i blank sort folie. Og nu ved jeg altså ikke, hvor tydeligt det kan ses med det her kamera. Men ellers, tro mig, det ser tæskeflot ud. Og det her ugly gamle skilt, det skal selvfølgelig væk. Men når man kommer ind her i receptionen, så kan man ikke lige umiddelbart se dørene, fordi man ser dem sådan lidt, ja, lidt eller som du gør nu. Men jeg har tænkt mig, at ovenover dørene, der vil jeg så have et galgeskilt hængende, sådan et gammeldags butiksskilt, hvor der står, at det er kundetoiletter. Og den slags galgeskilte laver vi en hel del af til vores kunder, der har butikker og sådan noget, hvor de vil have dem siddende ud for facaden. Men sådan et rigtigt galgeskilt, det er faktisk ret stort. Og jeg synes ikke rigtigt, at det kæmpe galgeskilt, det vil passe ind her. Men til gengæld, så kunne man jo lave en miniudgave af det. Og vi har jo formen på sådan nogle galgeskilte liggende, så det er jo egentlig bare at sætte sig ned og lave en mini-version. Så det vil jeg lige få fikset nu. Og ja, jeg har tonsvis af andre ting, jeg kunne kaste mig over, men vi har bare lavet en aftale om heroppe, at hver dag, indtil vi kommer helt på plads, så bruger vi hver især en halv til en hel time om dagen på at lave interne ting. Og det der, det er så mit projekt i dag, det er lige at få lavet det der galgeskilt, fordi så i hvert fald det, der har omkring kundetoiletter at gøre, det er kommet helt på plads.
Okay, det her det er altså ikke super avanceret. Jeg har bare taget en standardform på en galge, altså den type, der holder selve skiltet, der hænger nedenunder. Det øverste kalder man galge, hvis du ikke er klar over det. Men jeg har bare taget en standardform, som jeg synes, der var pænt på sådan en galge, og så har jeg skaleret ned, så den har fået en længde på 35 cm. Og så har jeg lavet et ovalt skilt til at hænge nedenunder, som er 30 cm på den lange led. Og den der lille dut der, jeg har lavet her, det er selve beslaget til at sætte skiltet fast på væggen med. Så den her, den kommer simpelthen til at sidde på bagsiden af denne her. Og der er tre små skruehuller i, og så er det der skilt lige til at skrue fast på væggen. Og fordi det ikke er større end det er, og fordi det ikke behøver at kunne holde til noget særligt, så har jeg sådan set tænkt mig, at jeg laver det ud af en 5 mm opskummet PVC. Så kommer det ikke til at veje særlig meget, og det er fint nok til indendørs brug. Det var noget andet, hvis du skulle hænge udendørs, så ville det altså ikke kunne holde. Så skulle det have lavet ud af aluminium eller støbejern. Men når det bare skal sidde herude ved vores toiletter, så er det der helt fint. Og det kommer heller ikke til at koste alverden for os at lave. Vi har med garanti noget restplade, som det her det sagtens kan være på. Det, jeg lige skal starte med, det er, at jeg skal have udskiftet det nuværende bit, der sidder i selve fræseren, med et 3 mm bit, fordi det bit, der sidder lige nu, det er et 6 mm bit, og det er til at fræse i aluminium med. Og det er sådan lidt overkill til at fræse i sådan noget blødt materiale som PVC. Plus også, at det her bit her, det er 3 mm i diameter, så det er altså noget mindre, og det vil også kan lave nogle pænere rundinger og sådan noget. Plus også, at de huller, som der skal bores i mit galgeskilt der, de skal være 3 mm i diameter. Og så dur det jo ikke, at der sidder et 6 mm bit i fræser. Så det skal jeg lige have skiftet ud. Nå ja, et lille tip, hvis du undrer dig over, hvorfor at jeg ikke lukker skufferne. Det er jo simpelthen, fordi så kan vi se, hvad det er for nogle bit, der sidder i maskinen. Og der kan du se, lige nu der sidder en Z46 kniv i. Det er sådan en ret voldsom klinge til at skære i, ja, for eksempel PVC og linje, men det er, når det er lige snit, ikke noget, der skal fræses i figurer eller sådan noget. Men hvis vi bare skal skære en plade ud i firkanter for eksempel, så bruger vi en Z46, så den sidder i det ene af værktøjerne derovre. Vi har en Z21, som er en kniv til, når vi kører i skumpap og lignende. Og det er sådan en oscillerende, vibrerende kniv, den sidder også i maskinen. Og så er der så mit 3 mm PVC-bit, som jeg har siddende i fræseren nu. Og det er simpelthen den måde, vi har gjort det her på. Det var mere tilfælde, vi fandt ud af det simpelthen, at det her, det fungerer faktisk rigtig godt. At lade skufferne stå åbne på de der værktøjer, eller hvad man siger, bits og knive og sådan noget, som sidder i maskinen, så kan man ligesom ret hurtigt finde ud af, hvor skal det der hen, man lige har taget ud af maskinen, og plus også, man kan lynhurtigt bare lige kigge herover, så ved man, hvad der sidder i maskinen, i hvert fald i 9 ud af 10 tilfælde.
så? Et stykke fat i galgeskilt. Og så er der også den her lille fod, som jeg skal have sat bagpå. Så langt, så godt. Det jeg skal nu, det er, at jeg skal have sat selve den her lille bagplade, jeg lavede, fat i bagenden af min galge. Og det skal simpelthen bare lime sammen. Det er jo plastik, så det er at bruge noget plastiklim. Bagefter så skal der sættes tekst på begge sider af selve logopladen, som man kalder det. Og så har jeg nogle små sorte kædeled, som jeg er ret sikker på vil passe fint hertil, så galgen kan komme til at hænge. Og så skal det jo bare skrues op. Så langt, så godt. Så blev skiltepladen færdig. Så kom det til at se sådan noget. Og for at hænge den op i selve galgen, så har jeg sådan en her. Jeg skal sådan hjælpe det her til at gøre. Sådan. Sådan en sort dekorationskæde, kan man kalde det. Og de her kæde, de kan let bare lige drejes fra hinanden. Og så kan jeg så sætte dem ind i hullerne, jeg har lavet her på mit skilt. Og så ellers op i galgen. Og jeg tror kun, jeg behøver altså, to led. Det burde være rigeligt til det her. Så alternativt, hvis det nu viser sig, at det ikke er nok, så kan jeg jo altid gå op på tre led. Det er jo det gode ved, at man selv laver tingene. Så kan man lige korrigere undervejs. Og lige en lille ulempe ved, at det her skilt er lavet af plastik, og det er, man kan ikke være så hårdhændet mod det, som man kan med et skilt af metal. Altså, man kommer let til at lave mærker i plastikken, kan jeg se. Men sådan er det. Jeg laver jo også noget nyt hele tiden. Men, tada! Mit galgeskilt er blevet færdigt. Er det ikke fantastisk? Og jeg har også fået lige med den her fod fast, så jeg nu bare mangler at skrue ud og skrue selve skiltet op. Det ville nu være smart, hvis jeg havde haft nogle sorte skruer, men det har jeg altså ikke. Til gengæld så har jeg de her mørkegrå, alluxerede skruer, og så har jeg en postkartus. En sort postkartus. Så det må næsten være lige så godt. Navnet, det er jo ikke noget, der skal sidde udendørs, så det er jo rent kosmetisk, at jeg godt bare vil have, at skruehovederne de er sorte. Så jeg tror, den her den går ind. Og hvis du nu er en af dem, der sidder derude og tænker, sig mig, var der ikke kun tre skruehuller i det der beslag, manden havde på sit gadeskilt? Så jo, det er helt korrekt. Der er kun tre skruehuller. Hvorfor laver han så fem skruer? Det er fordi, at fjolset her har en rigtig dårlig vane med altid at få smidt minimum en skrue væk. Og det er et levn, jeg har haft helt tilbage til, da jeg arbejdede i IT-branchen. Og dengang, der var det typisk ude i serverrum, hvor man skulle skrue fire skruer i et eller andet kabinet, eller montere det i et rak eller et eller andet. Og så tabte jeg altid
en skrue på gulvet. Og i de der serverrum, der var det ofte sådan et netgulv. Så når skruen den faldt derned, så var skruen væk for evigt. Så derfor har jeg altid til vane at lave minimum en skrue mere, end jeg egentlig har brug for. Sådan er det bare. Men så er jeg i hvert fald sikker på, at når jeg, hvilket jeg helt sikkert gør, får kylt den ene skrue væk, så har jeg stadig det antal, jeg skal bruge. Så er det færdigt, skilt kom op og hænge. Og utrolig nok, så havde jeg faktisk begge skruer til overs. Jeg sagde jo tidligere, at jeg plejede altid at smide en skrue væk. Så derfor så havde jeg lavet 5 skruer. Jeg skulle bruge 3 op til skiltet op, men jeg havde lavet 5 skruer, fordi så havde jeg jo ligesom i hvert fald en at kunne smide væk af. Men jeg havde altså de her 2 ekstra skruer til overs, og dem ville jeg jo så have vist dig og sagt, hey, se, nu har jeg de her 2 skruer til overs. Men inden jeg lige snuppede kameraet for at skyde den her del af videoen, så skulle jeg lige tage telefonen. Og der havde jeg de der skruer i hånden. Og nu er de væk. Jeg ved ikke, hvor de er blevet af. Jeg kan ikke finde dem. Så lige pludselig er jeg gået fra at ikke have smidt nogen skruer væk, til at ikke bare have smidt 1 skrue væk, men 2 skruer væk. Så ja, jeg havde ret. Der er et eller andet. Jeg får altid smidt en skrue væk. Minimum 1 kan jeg jo så tilføje nu. Men ja, nu er skiltet kommet på plads, og det vil sige, at det projekt kan jo så krydses af. Nu er det ligesom done. Men det er jo et ud af mange projekter, som vi var begyndt på i 2017, som ligesom er kommet med herover i 2018. Og det der skilteshow der, det er et af de små projekter. Så vi har altså nogle rimelig store nogen, vi også går og bokser med. Men nu kan jeg i hvert fald krydse den der boks af. Kunne du lide den her video? Men gik du glip af den tidligere, så kan du faktisk se den lige der. Og vil du gøre mig en rigtig stor tjeneste, så subscribe til min kanal. Og læg eventuelt også en kommentar, fordi det giver mig motivation og inspiration til at lave flere fede nye videoer til dig. Tak for at du kiggede med.